Det var ikke min vilje. Hej og velkommen til i dag skal mig og min ven Victor lave en Nerf Gun challing. Hvis nogen her pistoler. Det går ud på at man har et kort, så læser man det op. Og hvis man gætter forkert til et af svarene, så bliver man skudt enten med den her. Jeg vil helst blive skudt med den der. Og min ven vil blive skudt med den her, som jeg tror lige jeg lægger det sammen. Men nu skal jeg starte med at gøre det på Victor. Okay, Victor, hold kæft. Hvilken form har vædderens hanfårets horn normalt? Snoet, lang og spidse, takket. Takket. Snoet. Jeg har også nummer ude på planen. Den der går fucking ondt, så det er bare et skud, som man kan putte i. Det er sådan en sniper. Kan jeg lære det? Tag den. Okay, hvem tror du, jeg skal lige nå? Og hente det andet skud. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Vand til det. Overhovedet ikke vand til det. Okay, kom nu. Hold kæft, du har kigget på kortet. Havørnen er den største rovfugl, som yngler i Danmark. Hvor stort er dens vingefang? A op til 150 cm. Hold kæft. B op til 250. C op til 110 cm. 110. I'm so sorry. Nej. Mit nakke. Ja. Så kan han lære det. Okay. Hvad hedder det eneste danske pattedyr, der lammer sit bytte med et giftigt bid? A. En husmor. B. En grævling. C. En vandspidsmus. Challing. En vandspidsmus. Jeg vidste, jeg spiste. Min arm, hvor sejt. Ja, så tager vi det skud. Okay. Findes der krabber, der ikke kan svømme? Ja. Ja, nogle af krabber kan ikke svømme. Nu skal jeg skyde dig. Nej. Jo, så nu laver vi det nu for satan. Jo, vi laver det sådan nu. Okay, nu skal du... Nej, jeg læser sgu da ikke op. Jo, det gør du. Okay. Det er så den lille af. Start med den lille af. Kæft. Får lidt meget. Kan Så se for helvede. han kan bo i samme bur og have det godt med hinanden. Nej, jeg har selv en kanin. Altså, er du dum?